Hej YouTube, og velkommen til den video, hvor jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan I laver et Minecraft map. Minecraft map kan sætte ud til forskellige hjemmesider, men jeg vælger nu bare Plant Minecraft. Ja. Man skal faktisk bare starte med en world. Man bygger det, man har lyst til at bygge, og når man har gjort det, så nu gider jeg ikke til at bygge et. Så går man ind på siden mediafire.com. Altså, du skal i hvert fald bare lave en installation. En installering, eller hvad man kalder det. Hvor man... jeg logger bare ind med min Facebook. Altså, vi har noget, der hedder AppData, den går vi lige ind på. AppData. Minecraft. Og så kigger vi på den her, der hedder Saves. Den dobbeltklikker vi på. Så skal man se alle de saves, man har. For eksempel, hvis jeg gerne vil have den her Dragon Temple, så jeg klikker i den. Så jeg gerne til det her arkiv. Sådan her. Og den her skal vi bruge. Og den lægger vi den ud. Så laver du en bruger, eller logger du ind med din e-mail. Eller din Facebook eller Twitter. Nu skal vi ikke på det her mere. Det kan du lige så godt lukke ned. Går du ind på My Files. Går du ind på den her, der hedder Upload Files from Computer. Sådan er den lidt mærkeligt ud. Så hiver man den her herude. Hiver man den ind. Og så er den herinde. Og så skriver man Begin Upload. Man må kun have en inde. Fordi ellers så kommer der 2 filer med, og altså man kan også gøre det med, man kan også sætte 2 ind, men det er nok bedst at sætte en ind, så fordi når man kommer ind på Planet Minecraft, så kan man skrive navnet. Kommer vi ind på Planet Minecraft. Planet Minecraft. Klikker vi på den her copy link. Og sådan. Så logger vi ind på den profil, vi nu har. Jeg har bare en gammel e-mail her, som jeg... Og så går man ind på Projects. Horsedew Project. Så nævner man den, hvad den hedder. Kategorien. Og her skal du det her link. Så skal du, det her vi skal bruge. Så skal du huske at klikke på den der. Og så skal du højreklikke og indsæt. Og så er den der. Og så klikker du save. Men der skal være et billede. Hov. Så for meget hov. Og så klikker jeg Minecraft Games. Klikker save. Sådan. Så saver vi den. Og her kan vi så se. Her har vi den. Også hvis mennesker har tænkt sig at installere den, så klikker de på Minecraft World Save. Og så har man den her. Download. Så kommer den her. Dragon Temple 1. Og så kan jeg også godt lige vise dig, hvordan du installerer det. Klikker du på den. Åbner den. Eller nej, faktisk, du skal ikke åbne den.
Så skriver du app data igen. Og så hiver du den ind. Ja. Okay, der kommer ikke så mange fejl, men det var fordi jeg har to. Jeg har to af de her, det giver lidt fejl i det hele. Og så har du det. Så ja, det var det YouTube. Tak fordi I så med. Og hvis der er noget, I ellers gerne vil vide, eller som I godt kunne tænke jer at vide, så kan I bare kommentere nede. Husk, at jeg også lige har startet en giveaway. Så der kan du bare gå ned og skrive. Så skal du bare gå ned, så skal du skrive ja deltager, og så er du med i en konkurrence om en kanalgrafik til Layout 2013. Nå. Men så vi ses YouTube, og